Vi har jo valgt altså på en måte prøve å køre ett emne hver måned. Som jeg har sagt tidligere, så på en måte så kom jeg ikke så mye inn på dette her med Helligåndens gaver og tungetal og disse tingene, fordi at det hadde vi sist vi hadde dette emnet. Men det kommer vi også til å si mer om, fordi det er jo også en viktig del av Helligåndens liv i oss. Men det er jo ikke alt. Noen tenker at Helligånden kom kun fordi at vi skulle tale i tunger. At det var det store med Helligånden, at den kom. Og det er fantastisk å tale i tunger. Det er en fantastisk gave som Gud har gitt oss til at en selv. Men den kom for mer enn kun at vi skulle tale i tunger. Det ligger mer bag det at Helligånden kom. Og sikkert lagt merke til at den er delt inn i på en måte et nye testamente og et gamle testamente. Det betyr ikke at Gud skrev først det gamle testamente, men så ombestemte han seg og hadde litt mer sånn her self-development. Så ifra å være gammel og gretten i det gamle testamentet, så fikk han forbedret noen av sine egenskaper, sånn at i det nye testamentet så er han glad og lykkelig. Gud er den samme, alltid. Så det at man har et gammelt og et nytt testamente, det har ikke noe med at Gud har forandret seg. Men det har med at den avtale som vi mennesker har med Gud, den er forandret. Testamentet er forandret. Gud var nådig i den gamle pakt, og han er nådig i den nye pakt. Gud tilgav synd i den gamle pakt, og han tilgir synd i den nye pakt. Men det er en vesentlig forskjell på den gamle og den nye pakt. Og det har nettopp med dette her indre livet, Helligåndens liv i oss, en av de store forskjeller når det kommer til den gamle og den nye pakt, det har nettopp med Helligåndens dimensjon i våres hverdag. Så jeg vil begynne litt i dag, bare med å gå litt gjennom egentlig hva som skjedde ifra den gamle pakt og til den nye pakt. Fordi at det har nesten alt at gjøre med Helligåndens liv i oss. Vi kan begynne med å lese i Hebreerbrevet 8, vers 7-12. Og jeg har også skrevet en del andre referanser som vi kan slå opp selv, hvis de vil det. Men Hebreerbrevet 8, 7-12 så står det, og jeg leser fra Bibelen på hverdagsdansk. Hvis den første pakt hadde slått til, hadde det ikke vært nødvendig at erstatte den med en annen. Men Gud var ikke tilfreds med den gamle pakt, og han peier på svaghetene ved den i det han sier. Det skal komme en dag hvor jeg vil opprette en ny overenskomst med Israels og Judas folk. Denne nye pakt skal ikke ligne den gamle som jeg ga jeres fedre, den dag jeg tog dem ved hånden og førte dem ut av Egyptens land. De overholdt ikke deres del av overenskomsten, og derfor vendte jeg meg fra dem. Men dette er innholdet i den nye pakt som jeg vil opprette med Israels folk i de tider herefter. Jeg vil innprente mine lover i deres sinn og skrive dem på deres hjerte, så de alltid kan vite hva det er min vilje. Er ikke det flott? I den nye pakt så kan vi alltid vite hva det er Guds vilje. I den gamle pakt måtte de gå til profeten og forhandle og få et ord fra Gud. Men i den nye pakt så kan vi alltid vite hva som er Guds vilje. Men jeg var jo i gang med å lese her. Hva det er min vilje. Så de av seg selv vil ønske at adlyde den. Og jeg vil være deres Gud, og de skal være mitt folk. Ingen behøver da å si til sin venn eller slektning eller bror, du burde også lære Herren at kjenne. For alle, store og små, vil kjenne meg. Jeg vil nådig tilgive dem all deres ondskap. Jeg vil glemme deres synder. Og hvis du leser der i 2. Korinterbrev 3, 7-18, så sier Paulus noe av det samme.
Der er nogen, som diskuterer, om det er Paulus, som har skrevet Hebræerbrevet også. Så det kan jo godt være. Det kan jo godt være, at han gjentog sig selv. Det gjorde han jo i andre brever. Men det man ser, det er, at Hebræerbrevet siger, at det var to forskellige pakter. Den gamle og den nye. Den gamle pakt hadde sine svagheder. Man kan sige, i den gamle pakt så fik de budene, lover og regler. De blev sagt, du skal ikke gøre sådan, du skal ikke gøre sådan, gør sådan. Offre mig på den måden her, sådan og sådan, templet skal være sådan og sådan, I skal spise det, I skal ikke spise det. De fik alle budene. Problemet var, at de hadde bare ikke noe indre drive, vil man si på engelsk. De hadde ikke noe indre, kan man si, kraft til at klare det. Og det vi vet, det er at på grund av Adam og Eva, så hadde mennesket falt i synd. Når slangen kommer til Adam og Eva i Edens have, hva er det slangen sier til dem? Har noe god også sagt. Ja, det sier han også. Men jeg tenkte på det han sier før det. Fordi at han spør, nei, det stemmer det, det er faktisk det første han sier. Men en annen ting som han sier, det som jeg ville frem til at han sier, det er at han sier til dem, at hvis de spiser den frukt, så skal de bli som Gud. Men Adam og Eva var jo skapt i Guds bilde. Men han så tvil. Det andre han sier til dem, det er at hvis de spiser av den, så skal de kjenne forskel på galt og rett. Men de visste allerede at det var feil å spise den frukt. De visste allerede at det var feil. Hva var det som skjedde når de spiste av den frukten? Det som skjedde var at, for å si det på måske litt mer hverdagslig vis, det var at de ble smittet av et virus som heter synd. Og det som det viruset gjorde, det var at det skapte en dragning til synden. Før de hadde syndet, så kunne de gå forbi det treet hver eneste dag, og vise det treet har Gud sagt at vi ikke skal spise seg. Og de bare gikk videre. Det var ikke noe lokk, det lokket dem ikke. De visste at det var forkert, de lot det være. Men efter de hadde blitt infisert av syndeviruset, så skjedde det at de gikk forbi det tre, nå står det litt sånn her fritt oversatt, de gikk forbi dette det her tre, og plutselig visste de, det har jeg ikke lov til å gjøre. Mann, hvorfor ikke jeg har lov til å gjøre det? Plutselig så var denne her dragningen til synden der. Fordi at mennesker var infisert av et syndevirus. Ikke sant? Det er derfor man må oppdra våre børn. Ikke sant? Den beste måten for å få et barn til å gå inn i et rom, det er å si at det ikke får lov til å gå inn i det rommet. Fordi så vil det inn, det på en måte det ligger i den menneskelige natur. Du behøver ikke at lære et barn at lyve, det kommer helt naturlig. Du behøver ikke at lære et barn at være egoistisk, det kommer helt naturlig. Fordi at alle mennesker er besmittet av dette her syndeviruset. Og der kommer jo loven inn. Og sier til dem, du skal ikke gjøre sånn, du skal ikke gjøre sånn, du skal ikke gjøre sånn. Problemet for oss mennesker var at med det samme loven sier, du skal ikke gjøre sånn, så hadde vi et syndevirus som skapte en dragning til det som loven sa at ikke vi skulle gjøre. Så derfor sier Paulus, hvis man leser Romerbrevet 7, så ser man at han taler om at det som egentlig skulle være min redning, at Gud sier sånn og sånn og sånn, Guds bud, de er jo rene, de er gode. Så det som egentlig skulle være min hjelp, det ble min død. Fordi at når jeg fikk høre budet, så kom det en sånn her dragning på grund av et indre liv som fantes i meg, en syndig natur som fantes i meg, som skapte denne her dragningen til synd. Og jeg hadde ikke noe drivkraft, jeg hadde ikke noe, kan man si, noe indre liv til at stå imod den dragningen. Så derfor var den gamle pakt, den var ufullkommen. Ja, den sa hva vi skulle gjøre og hva vi ikke skulle gjøre. Den hadde bare den sveigheten. Den hjalp oss ikke til at overholde det.
den bare ga oss budene, og så var vi overlatt til oss selv om å holde dem. Men det ville Gud la om på. Derfor sier han i Ezekiel 36:26-27: «Jeg giver jer et nytt hjerte og en ny ånd i jeres indre. Jeg fjerner stenhjertet fra jeres kropp og giver jer et hjerte av kød. Jeg vil give jer min ånd i jeres indre. Hva vil det resultere i? Så I følger min lov og omhyggelig holder mine bud.» Det stammer så også i Ezekiel 11. Det var noe som skulle ske i den nye pakt som Ezekiel profeterer om. Det var et indre liv som skulle byttes ut. Det var noe som skulle ske inni meg som skulle forårsage en forandret holdning, innstilling til det at følge Gud. Hva er det det står i der i Hebreerbrev 8, så står det at de av hjertet, skal vi se hvis jeg finner det igjen, så de alltid skal vite hva de vil, og av seg selv vil ønske at adlyde den. Hebreerbrev 8. Det skulle ske noe inni meg i den nye pakt. Jeg skulle få et nytt indre Helligåndens liv som skulle forårsage at jeg av meg selv ville ønske at leve hellig. Det skulle ikke bli trukket ned over øret, ikke sant? Det er jo det ofte man hører når man tenker på kristne. Det at man kommer sånn her, sånn og sånn og sånn, og så får man masse bud og regler trukket ned over øret. Gud ønsker vi skal leve hellig, men han ønsker ikke at den helligheten skal være en, hva kan man si, at jeg tar meg selv i nakken og tvinger meg selv til at overholde Guds bud. Det var den gamle pakt. Jeg skal overholde Guds bud. Det skal. Det er ikke sånn at jeg nå, at det står i buden at du skal ikke stjele, så, men nå er jeg ikke under det, så nå kan jeg godt stjele. Det står at du skal ikke drepe, men halleluja, jeg er under nåden, så hvis jeg blir slått på naboen, så er det, så er han ferdig. Nei, Gud ønsker stadigvæk at jeg skal overholde budene. Tingen er den at nå så skal det komme ut av et indre ønske om at overholde budene. Helligheten kommer, og det er det som er, det er det som er Helligåndens liv i oss. Det er mer enn bare tungetale og alle de her ting som er fantastisk. Men det har noe dypere. Det er, kan man si, det er selve kernen i den nye pakt, er at jeg skal få en ny dimensjon når det kommer til min gudsdyrkelse. Hva er det Jesus sier i Johannes 4, vers 24 og 25? Så sier han at den time kommer, ja den er nå, da de sanne tilbedere skal tilbe meg i ånd og sannhet. For sådanne tilbedere er det Faderen vil ha. Og så fortsetter han å si, Gud er ånd, og den som tilber ham må tilbe, skal tilbe i ånd og sannhet. Sånn at den gamle pakt var ikke komplett, fordi at der tilba de Gud efter bud og regler og efter ordninger som Gud hadde gitt dem. Men det Gud egentlig lengtet efter, det var at de skulle tilbe han i ånd og sannhet. Av et eget ønske, av en egen indre drivkraft som skulle drive dem til at offre alt for Gud. Derfor, når vi ble frelst, så måtte det ske en forandring. Det var et indre liv som måtte dø. Og der kan man godt lese hele Romerne kapittel 6. Der får man hele, det, hele den der forklart. Hvordan jeg blir korsfestet. For at jeg skal bli frelst, så blir jeg korsfestet med Kristus. Jeg dør. Det er noe i meg som dør. Det skal begraves, og så skal det oppstå igjen.
oprejst fra de døde ved Faderens herlighed, sådan at de skal leve et nyt liv. Det er det, som sker i frelsen. I 2. Korinterbrev 5:17, så siger Paulus, det har jeg ikke skrevet på her, så hvis du 2. Korinterbrev 5:17, så står det, at om noen er i Kristus, så er han en ny skabning. Det gamle er blitt borte, se alt er blitt nytt. Og så kan jeg se mig selv i speilet og tenke, hold op, jeg er nok ikke frelst, fordi at jeg veier stadigvæk lige meget, selv om jeg prøver at gøre noget med det. Prøver, jo, det gør jeg lidt i alle fald. Men ikke sant? Jeg er stadigvæk den samme fysisk, men hvad er dette her? Alt er blitt nytt. Det er det indre livet. Når jeg døde, når jeg blev frelst, så døde mitt indre liv. Men det stopper ikke der. Fordi at i samme øjeblik så fødte Gud ind en ny ånd i mig. En ånd som ikke er besmittet af synd. En ånd som er hellig. 1. Johannes brev taler om at han har Guds natur i sig. Og så siger Johannes det, at den som er født af Gud, kan ikke synde. Og så får vi alle sammen kamp. Jeg tænker, hold da op, ja, det kan det. Jo, det kan jeg da godt. Er jeg ikke frelst? Det står jo, det som er født af Gud, kan ikke synde. Hvad er det, som er født af Gud? Ånden, ja. Mit fysiske mig, det er født af min mor. Jesus siger, det som er kød, det er kød. Når i Johannes 3, når Nikodemus kommer til Jesus, så siger Jesus, at du må blive født på ny, og Nikodemus bliver helt sådan, i alverden skal jeg ind i min mors liv en gang til, og så blive født. Nej, Jesus siger, det som er kød, det er kød. Det jeg snakker om er ånd. Det som er ånd, er ånd. I mig, så er det et liv, som ikke er født af kød, som ikke er født af min mor. Og det liv, det kan ikke synde. Jeg har stadigvæk et kød. Det slipper jeg ikke af med før den dag, jeg faktisk rent fysisk dør og får mit herlighedslegeme. Men i mig så findes det et liv. Og derfor oplever vi jo den kampen, som Paulus beskriver. Den her kampen med at jeg vil så gerne gøre det som er godt, men jeg bærer stadigvæk rundt på et legeme, som er besmittet af synd, som drar mig i den andre retningen. Og man har på en måde, man siger jo ofte, som, altså som man synger i den her sang, mig arme synder. Og i en forstand så er det rigtigt, fordi at jeg har stadigvæk mit kød. Du læste fra Johannes, 1. Johannes, hvor det står, den som siger, at han ikke synder, er en løgner. Men i den andre forstand, hvis jeg ser på mig, hvem jeg er i Kristus, så er jeg ikke en synder. Da er jeg fuldstændig syndfri. Hæ? Det vidste du måske ikke om mig, at jeg er fuldstændig syndfri. Og så sidder folk og smiler. Hvorfor smiler jeg? Det? Men det er du også. I Kristus. I den her nye liv, som er skabt i dig. Det er Guds natur. Og det er det, som skete i den gamle og den nye pakt. I den gamle pakt, så formåede de ikke at leve op til Guds bud og regler. Fordi de havde ikke dette her nye liv inde i sig, som kunne give dem kraften til det. Og derfor ved vi, at Paulus, hvis man læser Romerbrevet kapitel 7, så ser man den her kampen. Åh, jeg ved, hvad jeg vil, men jeg får det ikke til, og Gud, hvem skal fri mig fra dette dødens legeme? Men han stopper ikke i Romerbrevet 7. Han fortsætter i Romerbrevet 8. Og så siger han, så findes det der ingen fordømmelse for dem, som er i Kristus Jesus. Hvorfor ikke? Fordi livets ånds lov har i Kristus Jesus frigjort mig fra syndens og dødens lov.
sådan at jeg har noget i mig, som frier mig ifra denne her dragning, som findes i alle mennesker mod synden. Jeg har et helligåndens liv i mig, som gør, at jeg kan vinde sejr. Og når man læser Romerbrevet 8, så ser man Romerbrevet 8, vers 3-4. Så siger Paulus, det som loven ikke kunne, fordi den kom til kort på grund af kødet. Loven kom til kort på grund af kødet. Fordi at kødet var besmittet af synd, og jeg havde ikke noget indre drivkraft til at besejre kødet. Det loven ikke kunne, fordi den kom til kort på grund af kødet. Det gjorde Gud. Han sendte sin egen søn i syndig køds lignelse for syndens skyld og fordømte dermed synden i kødet. Hvorfor? For at lovens krav skulle opfyldes i os, som ikke lever i lydighed mod kødet, men i lydighed mod ånden. Nogen på en måde, når man hører, jamen, det her skal man måske dra som konklusioner, okay, jeg skal ikke gøre noget som helst. Det er jeg bare på en måde, jeg sætter mig ned med en sofa, og hvis Gud vil noget med mig, så gør jo han det. Men det har man ikke helt forstået, fordi at ja, jeg skal ikke dra mig i nakken og prøve at overholde Guds bud. Men min job er at vælge, hvem jeg skal være lydig mod. Skal jeg være lydig imod kødet? Eller skal jeg være lydig imod ånden? Hvis det ikke er frelst og født på ny, så kan jeg godt prøve at være lydig imod ånden. Det vil bare aldrig lykkes. Fordi at du har ikke kraften til at være lydig imod ånden. Men er jeg frelst og født på ny, så kan jeg bestemme mig for at være lydig imod ånden. Og jo mere Helligånden får lov til at dominere i mit liv, jo mere vil jeg opleve sejr over kødet. Jo mere Helligånden får lov til at dominere, så vil man opleve det som David talte om her sidste søndag, som var super godt. Der han nævnte det her med åndens frugt. Resultatet, frugt, det er et resultat af en proces. Når jeg lader ånden få dominere i mig, så vil jeg opleve, at resultatet af det er, at ting bliver synlige i mit liv. Ting som glæde, som fred, som tålmodighed, som venlighed, godhed, trofasthed, mildhed, selvbeherskelse. Disse ting bliver synlige i mit liv som et resultat af, at jeg lader Helligånden få lov til at dominere. Det er derfor, det hedder åndens frugt, og ikke Davids frugt, eller Ronalds frugt, eller Brians frugt. Nej, det er åndens frugt, som kommer til syne. Behøver et æbletræ at stresse med at bære æbler? Er det sådan, at hver eneste vår, så sidder æbletræerne, og skal have ud nogle æbler på disse grenene? Nej, det gør ikke det. Det kommer helt naturligt. Hvorfor? Fordi det bliver varmt. Solen kommer. Sevjen begynder at komme i, kalder man det sevje på dansk? Altså det her vand, som er inde i træet. Saften i træet. Kalder man det saft? Okay, jeg troede, det var sådan, man drøk. Men æblesaft. Æblesaft, ja, det er rigtigt. Æblesaft, det er det. Ikke sant? Livet inde i træet på grund af klimaet. Så kommer det helt naturligt. Sådan er det faktisk også i dit liv. Hvis du måske oplever, jamen det er ikke noget åndens frugt i mit liv. Måske du bare er i feil klima. Måske du trænger at forandre dit åndelige klima. Måske du trænger at være lidt mere sammen med andre kristne. Be lidt, høre på noget lovsang. Sørge for at klimaet rundt dig er sommer. Hvad sker da? Åndens frugt kommer på den ene gren efter den andre, uden at jeg overhovedet stresser med det. Når du har været virkelig Guds nærvær, og virkelig oplevet Gud, har du da lyst til at gå ud og synde? Nej, det har man ikke lyst til.
der er det bare, åh Gud, halleluja, tak, det var særligt at være med Gud. Der bare brænder man efter hellighed, for det klima er rigtigt. Det er ikke jeg, som giver vækst. Det er åndens frugt. Men hvad er det, jeg skal gøre? Jeg skal sørge for rigtig klima. Paulus siger, at jeg plantet, Apollos vandet. Hvem gav vækst? Gud. Når det kommer til menighed, så er det ikke vi, som skal bygge menighed. Det er ikke måske jeg, eller Brian, eller Finn, eller nogen som lederskab. Det er ikke vi, som skal bygge menighed. Det eneste vi skal gøre, er at prøve at skabe det rigtige klima. Der Helligånden får lov til at dominere. Og når det sker, så vil Gud, hvem var det Jesus sa skulle bygge hans kirke? Han. Peter var klippen, som han skulle bygge den på. Du er Peter, og på den klippe vil jeg bygge min kirke. Helligåndens liv, bare for at afslutte med det. Næsten afslutte i alle fald. Helligåndens liv, den nye pakt, det liv vi får i os, det får vi. Tungetale, helbrede de syge, alt det her, det er ting som hører med. Men vi får Helligånden, dette nye livet, for at vi skal være som Jesus. For at vi skal bli som ham. 1. Korinterbrev 3, før jeg siger det, så kan man sige, det som sker, faktisk, Paulus siger det i 1. Korinterbrev, det som sker, når jeg bliver frelst, det er faktisk, at jeg bliver et vandrende tempel. Det er jo virkelig en sådan sandhed, som, fuldstændig, tænk, Gud, den almægtige, hellig og ren, bor i mig. I det gamle testamente, når præstene skulle ind i det allerhelligste, så måtte de binde et sådan her ben rundt føttene på dem, og så gik de ind i det allerhelligste, og så havde de sådan her reb, ja. Og så havde de sådan her bjeller, sådan at man kunne høre, om man var i live. Fordi at hvis pludselig det blev helt stille derinde, så kunne jo ingen gå ind og hente ham. Fordi da ville de dø. Fordi Gud er så hellig. Så da måtte de trække ham ud. Jeg ved ikke, om det står nogen steder, at det skedde. Men Gud er hellig. Og den hellighed har flyttet ind i mig. Og jeg lever stadigvæk. Det er jo, så hvis man virkelig kan få åpenbart, hvor stort det er, så vil det fuldstændig revolutionere hele vores liv. Og jeg tror ingen fuldt ud forstår det. 1. Korinterbrev 3:16, ved I ikke, at I er Guds tempel, og at Guds ånd bor i jer? 6:19. Eller ved I ikke, at jeres legeme er tempel for Helligånden, som er i jer, og som I har fra Gud? I tilhører ikke jer selv. Det som udrustet Jesus til at gøre det han gjorde, det var Helligånden. Det læser man i Lukas 4, vers 18 og 19. Så står det, at Jesus siger, Guds ånd er kommet over mig. Han har salvet mig til at forkynde evangeliet for de fattige, syn for de blinde og hele den remsen. Før Helligånden kom over Jesus, så læste vi om ingen mirakler. Efter Helligånden kom over Jesus, og det var jo inde på lidt sidst, så ser man igen og igen og igen og igen og igen, at det sker mirakler. Flere mirakler i hvert eneste kapitel. Hele hans liv efter Helligånden kom over ham, var bare en endeløs vandring i det overnaturlige. Det som er stærkt, det er den samme ånd, som er over mig. Og derfor er det ikke urettfærdigt for Jesus at sige, at den som tror på ham, skal gøre de samme gerninger. Hvis Jesus sa det, fordi han var Guds søn, at han var Gud, så var det lidt urettfærdigt at forlange, at jeg skulle gøre det samme, som han gjorde. Han er jo Gud. Nej, men fordi at det som udrustet Jesus til at vandre i den hellighed, han vandrede i,
til at vandre i den kraft, som han vandret i. I den kærlighed, som han vandret i. Det liv, han levde, var et resultat af Helligånden var kommet over ham. Og derfor kunne han sige, sandelig, sandelig, siger jeg jer, den der tror på mig, han skal gøre de gerninger, jeg gør. Ja, han skal gøre større gerninger. Og læg mærke til her, hvorfor vi skal gøre større gerninger. Derfor han siger, for jeg går til Faderen. Og hvis man læser Johannes 14, 15 og 16, så ser man hele tiden der, og jeg skal ikke bruge meget tid på det, for det har vi snakket lidt om sidst, hvordan Jesus siger, at han skulle forlade dem, og når han gik til Faderen, hvad var det, som skulle ske da? Så skulle talsmanden komme. Og så siger han her, at den som tror på han skal gøre de samme gerninger, og gøre større gerninger. Hvorfor? Fordi han går til Faderen. Og når han går til Faderen, så skulle Helligånden komme over os. Man kan spørge sig, hvad er det at gøre større gerninger, end det Faderen, end det Jesus gjorde? Jesus vakte op døde. Det er jo rimelig stort mirakel, er det ikke det? Er det nogen her, som har vakt op nogen døde? Ja, du har prøvet det i alle fald. Men det er det liv, som er i os. Man kan sige, hvad er større gerninger, end det Jesus gjorde? Og man har mange teorier på det. Og jeg skal ikke sige, at sådan 100% sikkert, at det jeg siger er rigtigt her. Men hvilket mirakel var det Jesus aldrig gjorde, når han var her på jorden? Hvad var det Jesus aldrig gjorde? Johannes, han ventede på dette her mirakel. Han havde jo profeteret, at når han kommer, så skal han døbe jer i den hellige ånd og ild. Men han så på Jesus, han så mirakler, han så det ene, han så det helt fint, men han ventede på det her dåben i hellige ånd og ild. Og det er jo faktisk lidt interessant, fordi at det Jesus netop taler om i 14, 15 og 16 i Johannes, det var at han skulle sende Helligånden. Og han siger i Johannes 14, 12, at dette med at gøre større gerninger skulle komme som et resultat af at han gik til Faderen. Vi gør et mirakel, som Jesus aldrig gjorde her på jorden. Og det er at vi oplever mennesker blive døbt i den Helligånden. Så kan jeg sige, nej, det er ikke du, som gør det. Nej, det ved jeg helt godt. Jeg ved også godt, at det er ikke mig, som helbreder syge. Det er Gud, som gør det, men Gud gør det gennem mig. Jeg kan opleve i dig et mirakel, som Jesus ikke oplevede, når han vandrede her på jorden. Og jeg ved ikke, om det er det større mirakel, det ved jeg ikke. Men jeg ved, at det er rimelig fantastisk, hvis man kan sige det sådan. Døbt i den hellige ånd. Jeg ved, hvad var det de første kristne disciplene? Hvad tænkte de, når de hørte døbt i den hellige ånd? Hvis man læser ordet døbt, dåb, baptissimo, så ved man, at det var et ord, de brugte, når de farvede tøj. Det var et helt, man har masse ord, som bliver sådan her hverdagsord. For eksempel, man siger shalom, så tænker man, ja, det er sådan kristent ord, eller halleluja. Men det er jo egentlig bare ord, som blev brugt på den tiden, hverdagstale. Ordet dåb, det som det betyr, det brugte de, når de skulle farve tøj. Hvis du læser i en bibelbog, så ser man at de to tøjer, så tog de det ned i farvet vand, og når farven helt havde trængt igennem, så tog de det op, og så sagde de, at det var døbt. Hvad var det de første kristne hørte, når de hører Johannes døberen kommer og siger, han skal døbe jer med den hellige ånd og ild? Det de hører, det er at når Jesus kommer, så skal han ta jer, dyppe jer under, holde jer under, til det bliver helt på, hvor farven har trængt igennem i den hellige ånd og ild. Det er voldsomt. Det er faktisk voldsomt, at vi får opleve det. Vi får ikke bare Guds ånd i os, for det vi er frelst og født på ny, men vi får opleve, og vi får sige det på det med andre ord, dyppet under, gjennomsyret av Helligånd.
Nogen siger, at når man bliver frelst, så får vi Guds ånd i os. Når man bliver døbt i Helligånden, så får Gud os. Når vi bliver frelst, så får vi Guds ånd i os, ja. Men når vi bliver døbt i den Helligånden, så får Gud også vores vilje og vores... Der på en måte bliver det en ny overgivelse, som finder sted. Og det tror jeg, de fleste, som er blevet døbt i den Helligånden, oplever. Og dette her skulle give os en ny dimension i vores gudsvandring. Det skulle give os en ny kraft til at vandre med Jesus i hverdagen. Og jeg vil bare stoppe der med det ord, som når Jesus i Johannes 14, 15 og 16, også lidt i 17, det ord, som bliver brugt for Helligånden der, det er ordet parakletos. Det er det ordet betyder. Det er en som kommer op ved siden af dig for at hjælpe. Eller en som vandrer ved siden af dig for at hjælpe. Så Jesus, han skulle sende mig, han gav mig et indre liv, som giver mig styrke til at overvinde synden. Og så sender han Helligånden som en hjælper, som skal vandre sammen med mig. Og når Jesus taler om Helligånden, så taler om at han skal blive og være hos os. Han skal minde os om Jesu ord og undervise os. Han skal overbevise verden om synd. Er ikke det flot at du slipper at overbevise mennesker om synd? Det kan Helligånden gøre meget bedre end du kan. Han skal vejlede os, når vi læser Guds ord. Han skal herliggøre Jesus for os. Herliggøre Jesus, det er at han skal gøre Jesus stor for os. Han skal åbenbare de kommende ting. Og Paulus fortsætter os med at denne hjælper. Han skal hjælpe os, når vi beder. Og han skal ikke kun hjælpe os, når vi beder. Han skal faktisk selv gå i forbøn for os. Der er meget mere, man kan sige. Men jeg vil bare på en måde afslutte med den gamle og den nye pakt. Det er denne forskellen på indre liv. I den gamle pakt så hadde de Guds lov. De hadde reglene. De hadde det hele. De hadde bare ikke noe indre liv som kunne hjelpe dem at leve dette Guds livet. Så kommer Gud og så gjør han fullstendig om på det. Og du vet, før Helligånden kunne ta bolig i meg, i det gamle testamentet så kunne ikke Helligånden ta bolig i mennesker. Fordi at mennesker var besmittet av synd. Og du vet, Helligånden, han kan ikke bo i et tempel som er besmittet av synd. Derfor måtte Jesus først komme, dø på korset, gå opp til sin far, gjøre soning for all verdens synd, og det har jeg forklart litt i de notatene. Gjør soning for vår synd. Når han hadde gjort soning for synd, fjernet synden for alltid, både dem jeg har gjort og fremtidige synder. Når han hadde fjernet syndens problem, så kunne han sende Helligånden ned i hellige templer, deg og meg. Det er den nye pakt. Det er den avtale vi har med Gud nå. Det er at jeg kan vandre i dette liv. At jeg kan leve min hverdag, ikke alene, nej, med en hjælper, som er kommet for at vandre sammen med mig. Ikke for at tage initiativene for mig, men for at hjælpe mig, når jeg rejser mig op. Jeg kan måske ikke stadigvæk kende kampen til synd, men når jeg siger, nej, jeg ønsker at leve rent og hellig, jeg bestemmer mig, så kommer Helligånden, og så hjælper han. Vi tager initiativ, og han vil give os, han er hjælperen, som hjælper os til at leve det livet. Og hvis vi bare kunne virkelig få åbenbart, det er min bøn, at Gud må virkelig åbenbare for os. Paulus taler om, at vi har denne skat i lærkar. Ja, vores kød er skrøbelig. Vi har stadigvæk et legeme, som er besmittet af synd. Men i dette sprukne lærkar, så har vi en skatt som ligger, som vi har fått som en del av den nye avtalen som Gud har med oss mennesker. Er ikke det fantastisk? Du har Gud boende i deg.
du kan få oppleve å vandre med Gud i hverdagen. Fordi han faktisk har lovt at han vil vandre med deg. At han vil tale til deg. At han vil gi deg drømmer, gi deg syner. La deg få oppleve å be for syge så de blir helbredet. La deg få oppleve å vandre det liv som Jesus levde. Det er tilgjengelig for hver eneste en av oss. Fordi vi har den samme ånd som utrustet Jesus. Den samme ånd har vi.